Halløj! Og velkommen til. Det starter godt. Det starter skide godt. Jeg har endelig fået Nikolaj med igen. Du var med på den allerførste ølsmagning, jeg lavede. Yes. Og så er du gået med siden. Nej, der har været der problemer med at få det til at passe ind. Ja, det kalder vi det. Problemer. Jeg har nu. Ja. Og som I måske kan huske, så kan Nikolaj ikke rigtig lide øl. Nope. Så sidst, der smagte vi en fra Hørsted Bryghus. Sådan en kirsebær sour, det kan du godt huske. Ja. Så nu tænkte jeg, at nu bevæger vi os sådan lidt over mod noget mere ølsmagende. Altså det kræver også måske, at vi lige skal sige, at jeg har også smagt hele farmen sour, det er rigtigt, ja. som jeg også godt kunne lide. Det er rigtigt. Der smagte du, det var den, der hed, hvad hedder den, Lotus, eller hvad hedder den? Ja, hvad er det der Lotus ting? Ja, den ene, med noget mango. Den var god. Ja, så sour har vi fundet ud af, det kan du godt. Ja. Så fandt jeg jo den her nede hos Bria, nede i Vika Menu. Jeg fandt den faktisk for nogle weekender siden. Og så tænkte jeg, at den her, den skal Nikolaj smage. Fordi det er en sour IPA, der er lavet med hindbær, solbær, reps og grøn te. Meget sjov blanding med grøn te. Det har jeg aldrig hørt før. Nej, det er lidt sjovt. Men jeg tænkte, så er vi ude i noget sour IPA, og så får du lidt frugt i, så det er sådan, vi iser os lidt ind på øllen, ikke? Men det er en dobbelt IPA. Det er en dobbelt IPA. Ja, men det er fint. Du klarer den. Og navnet er jeg helt vild med. Det hedder Tankfly, Boss, Walk, Jam, Nitty Gritty. Fucking langt navn. Fra Pomona Island Brew. Jeg synes, den smager sygt godt. Ja. Så jeg er lidt spændt på, hvad du siger. Så det bliver faktisk min nummer 3 øl, jeg prøver i dag. Fik jeg sagt raspberry? Fik jeg sagt hindbær også? Ja. Okay, ja. Fordi vi var til ølsdag i dag, skal du sige. Ja, vi var til ølsdag i dag nede hos Vika. Hvor vi også lige fik smagt på lidt. Der fik du også smagt på en fra Braw. En raspberry sour også fra Braw. Den var god. Ja, den er udmærket, ja. Vi fik smagt på lidt forskelligt. Ja. Vi fik faktisk også smagt på den der raspberry milkshake IPA fra Mad Molly. Den kunne du faktisk også godt. Den var den, du kunne. Ja, så der var du også ude i at noget øl, men med en lille smule frugt, så kan du godt. Så jeg tænker, det er den vej, vi ligesom må komme ind. Den har en fed farve, den her. Den har en syg farve. Altså, ja, det er fuldstændig vanvittigt. Virkelig flot farve. Hold op, hvad kan du lugte, Nikolaj? Hvad for en duft det får du? Øl. Øl? Synes du, den dufter af øl? Det er bare sådan lidt stykke duft af. Fortæl mig. Jeg tror det er... Hvad er det for en bær, det er? Det er den der... Er det solbær? Jeg kan sagtens dufte hindbæren, jeg kan dufte solbæren, jeg kan også dufte repsen. Reps har jo den der meget sådan syrlige duft. Jamen, den dufter, og det kommer til at lyde talt om, men den dufter helt vildt meget af noget syltetøj, min mor han har derhjemme. Ej, hvor hyggeligt. Helt vildt. Altså, det er sikkert solbær. Ja, jeg tror, det er solbær. Det må være solbærsyltetøjen, ja. Altså, den hedder jo også Jam, ikke? Altså, den har jo Jam i sit navn. Og de skriver også noget med, at den er virkelig sådan jammy. Kunne du godt smage... This is jammy, and it hits the spot. Kunne du godt smage grøn te, eller du? Det kan jeg faktisk ikke huske, om jeg decideret kunne smage den grønne te. Det kan jeg ikke huske. Lad os prøve at bevæge os ud i det. Skål. Yes. Skål. Det smager så godt. Den er, altså, til forskel fra alle de andre øl, jeg har smagt, så er den sur. Ja. Altså sådan mere sur, hvor de andre måske har været mere sådan søde. Sådan, altså det er jo sours, men de er lidt mere frugtige i det. Ja, den er meget sur, men den er virkelig, altså den er god. Ja, det er sådan en. Ja. Det er sådan en, det er meget godt til sådan lige at vågne op på, ikke? Jo. Hvis man lige har været træt i løbet af dagen. Ja, sådan lige smagsløg, hvad mener du? Jeg ved ikke, hvad du mener. Nej, det kan jeg forstå, hvad du gør. Jeg tænker bare sådan. Jeg drikker videre og ignorerer den kommentar der. Hvad smager du?
Nu er det der, jeg har jo smagt den før, så jeg synes, det kunne være sjovt, hvis du sådan beskriver, hvad du dufter og smager og alt det her. Jeg kan helt klart smage reps. Ja. Det kan jeg virkelig godt smage. Ja. Det er sjovt, fordi jeg kan slet ikke smage det. Sådan, når jeg drikker det, kan jeg ikke smage det, men det er først, når det kommer ned, så kan jeg godt begynde sådan at smage det. Ja. Jeg kan virkelig godt, altså, jeg kan også godt få sådan en lille snært af hindbær. Ja. Men jeg slet ikke smage det der grønne te. Nej, Jeg ved heller ikke, om det er meningen, man skal kunne, men det kan jeg bare ikke. Jeg tror også, det er... Jeg kan ikke helt se, hvordan de tænker, hvis de gerne ville have, at man skulle kunne smage den grønne te. Så det er jo nogle meget dominerende smage, altså af bær, de har valgt at parre det med. Ja. Fordi Men grøn te generelt er også bare ikke hindbær slår jo sygt igennem, ikke? Ja. Repsen også vildt syrlig, så altså du vil jo ikke, jeg ved ikke om det er mere sådan lidt gimmick-agtigt, eller jeg ved Altså ikke. grøn te kan du heller ikke smage. Altså snart du smager blander det op med noget, ja, så kan du ja, ikke smage ja, det nej. længere. Men ja. Men det er meget sjovt, at det kommer ikke. Vi så også en anden en dernede med noget grønt te i. Hvad var det for en? Kan du huske det? Jeg sagde Ja, til jeg den kan her huske, også vi med kan grønt også te. prøve den med andet med grøn te. Hvad pokker var det for en? Nå, og det er lidt, jeg ved om det er sådan en ny gimmick, de så begynder at bruge og smide noget grønt te ned i det der. Altså, nu ved jeg ikke, altså nu vil jo være, ingen af os er sådan virkelig, hvad hedder det, fejnsmækker, ikke? Inden for det. Men altså, jeg tænker, at man kunne godt undvære grønt te i den. Altså det lyder bare sådan en gimmick, ikke sådan, Jeg gad godt at prøve at smage den uden grønt te og med grønt te, for at se, om den egentlig gør en smagsforskel eller ej. Det kan godt være, det gør en smagsforskel, men man kan bare ikke smage det i hvert fald. Nej, fordi lige nu synes jeg mere, at det er sådan lidt gimmick-agtigt, end det egentlig giver noget. Ja. Fordi som du også siger, grønt te i sig selv smager egentlig ikke sådan vildt meget. Og slet ikke, men den smager godt, ikke? Men det er sjovt, fordi den smager slet ikke som den dufter, synes jeg. Nej. Det synes jeg bare er sjovt, altså, at når, ens hjerne forventer, når du dufter sådan noget, så smager det sådan. Ja. Og det gør det bare slet ikke. Nej. Men det er jo en dobbelt IPA, du faktisk sidder og drikker nu. Og det virker det ikke helt som om, vel? Nej. Faktisk ikke. Det er faktisk meget god. Ja. Altså det er sådan en virkelig sådan en rigtig sommer. Mega sommer. Virkelig sommer. Ja, mega sommer. Altså da jeg smagte den, der sad jeg nede på en havn. Ja. Og det var i solen, og det var bare... Altså det kunne ikke blive bedre. Ja. Ja, det var virkelig luksus. Sådan en virkelig, virkelig lækker sommer. Ja. Altså det er sådan en kunne jeg godt drikke bare sådan. Ja. Ja, den får mit approval. Så den er Nick approved. Yes. Ja. Yes, sir. Yes. Det er kun 3, der har indtil videre. Ja, hvad er det? Er det her sløv, den der kirsebær ja. eller hvad? Og så er det Lotus. Ja, fra Elfarm. Og så den der. Og så den her. Ja. Altså man kan sige, faktisk Lotus var den eneste, som jeg har prøvet flere gange og stadig kunne lide. Ja, fordi der var du ude i faktisk også at købe selv. Ja. Vi smagte den i deres taproom, fordi vi havde været sådan... Vi var derude, og så sagde vi, hey, Nikolaj kan ikke lide øl. Giv ham en og smage. Og så var de sådan, hey, du skal smage den her Lotus. Jeg kan ikke huske, om det var det, den hed. Nej, det var i hvert fald Lotus. Der var en Lotus på, og det var en sour med noget mango. Jeg kan faktisk ikke... Ja, det er også lige meget. Ja, og så smagte du den, og så var du faktisk ude, så tog du faktisk... Du købte 2 med hjem, fordi du syntes også, din søster skulle smage den. Ja. Ja. Og der var også en anden sour, som jeg også prøvede. Den kunne jeg bare ikke lige så godt lide. De havde lige lavet den anden sour. Ja. Kan du huske det? Nej, det var det ikke en goose, de havde lavet den, hvor der var noget yuzu i? Var det det? Jo, hvor de snakkede om, at den måske skulle kunne være god til sushi? Eller sådan, ja. Og så stadig at spise sushi, og så drak den. Ja. Det var totalt sjovt. Og flot, ja. Totalt god parring, men lidt ikke. Ja. Den var du ikke... Men ja, den her er sygt lækker. Ja. Altså, alle jer, der sidder sammen med, I er jo helt klart allerede ølfans i forvejen. Men hvis I kender nogen, der ikke kan lide øl, så vil jeg seriøst sige, at den her skulle de prøve. Fordi det er virkelig en, man godt kunne sådan tænke, okay, så kan man godt begynde at drikke en smule øl. Ja. Vi har nogle katte løs på det er lige det, der går galt her. Ja. Men jeg synes, det er fedt. Jeg synes, det er en fed udfordring, at du ikke kan lide øl. Fordi så kan jeg ligesom prøve at finde ud af, hvordan vi ligesom kan få sådan ting ind alligevel. Ja. Så vi bevæger os stille og roligt opad. Ja. Det er skide godt. Yes! Og der er mere, der kommer. Der kommer mere. Der kommer mere. Der kommer flere videoer. Ja.
Vi har købt en til, som vi skal smage på i dag. Ja. Det er jo så også lidt eller det samme, også noget sour, men jeg tænker, at hvis det er det, Nikolaj godt kan lide, så må det være ligesom det, vi arbejder også ud fra. Jeg tror heller, vi må smutte, inden der kommer sådan en kat flyvende. Wow! Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Ja. Ja, godt. Men tak for denne gang, og tak fordi at du endelig gad at være med igen. Ja, du med et svar, end det var, at jeg havde lyst. Men ja. Nu er du her, og så gjorde vi det. Fred mig. Send det op. Nå, tak for denne gang. Hej hej! Hej.